Ja, som oftest så er det jo trænere og spillere, som er på og får lov at svare på, hvad der foregår i Ådalen. Men i dag der er målmandstræner Lars Bjerring gæst her på mikrofonen. Og Lars, tak fordi du lige gav dig tid til det. Selv tak. Jeg vil starte lige på hårdt at sige, hvad er det egentlig, man skal kunne for at være en god målmandstræner? Man skal dels kunne se målmandsspillet og være i stand til at overføre de tanker og den filosofi, man selv har til de målmand, man arbejder med. Så vil jeg vurdere, at man skal have et vis tag på andre mennesker og være i stand til at hjælpe dem i den retning, som de selv ønsker, men også det, man selv ser, man kan hjælpe dem med. Så er vi lidt over i afdelingen for, hvad skal vi sige, menneskelige egenskaber her også for at kunne... Ja, det kan du sige. Det er en anden måde at sige det på. Ja, menneskelige egenskaber, både i kraft af, selvfølgelig er der både op- og nedtur som målmand, og så er der også i forhold til at formidle viden videre. Så det er en rigtig god ting og en god egenskab at have med. Lars, hvis vi samler og kigger på den karriere, du tidligere har haft, som sluttede for nogle år tilbage. Du har spillet både Superliga og Nordic Bækliga, og du har spillet Sydbankpokalen. Alt i alt, rent faktisk har jeg været inde og kigge på, at du har spillet 6.030 minutter. Alt i alt. Det blev til 67 kampe. Specielt HB Køge, ja, var nok der, at vi sådan rigtig for alvor stiftede bekendtskab med dig. Ikke for dem, der ikke følger med i de lavere rækker, men stor oplevelse at spille Superliga. Ja, det var en stor oplevelse. Det kom på mange måder lidt bag på mig. Jeg tror ikke, jeg nødvendigvis havde regnet med, da jeg var 18 år, jeg ville komme til at spille Superliga. Jeg spillede jo også forholdsvis sent min første Superliga-kamp. Og spillede jo en enkelt sæson i HB Køge, inden jeg blev fodboldinvalid. Hvad var det så, der skete, da du måtte stoppe karrieren? Jamen, det var egentlig udspring af en tidligere skade, da jeg var først i 20'erne, slog min hofte af led. En ret alvorlig skade, hvor der egentlig var tvivl om, at jeg overhovedet kom tilbage på fodboldbanen. Kom, jeg vil ikke sige mirakuløs, men via god hjælp fra nogle behandlere og hårdt arbejde tilbage på banen. Og kæmpede så en lille smule med hofterne i de næste 5 år, og det endte så med, at de simpelthen var slidt op. Meget slidgigt i den venstre, som var slået led, og så har jeg moderat i den højre, fordi jeg simpelthen er kompenseret. Så efter 5 år efter den skade, der kunne hofterne simpelthen ikke holde til at lande på det mere. Jeg havde ondt i dem hver dag, og er en af dem, som I sikkert har hørt om, som spiste gigtmedicin hver eneste dag. Mm. Bare at kunne være til. For at kunne holde ud og være til. Ja. Nu er du så i OB, ja, som målmandstræner. Det at blive målmandstræner, var det allerede noget, der florerede i dit hoved, at karrieren der, den så viste sig ikke at kunne fortsætte? Havde du lyst om at blive fodboldmiljøet, og derfor også målmandstræner? Både ja og nej. Jeg vil sige, at jeg har egentlig forholdsvis tidlig i min karriere forberedt mig på, at jeg godt kunne tænke mig. Jeg har egentlig været så heldig at arbejde sammen med nogle dygtige mennesker, som jeg tidligt besluttede mig for, at jeg vil lære ikke bare at stå på mål, men også nogle af de tanker og den måde, de havde bygget ting op på. Så jeg har egentlig forholdsvis tidlig besluttet mig for, at det var noget, jeg gerne ville. Men skal også være ærlig at sige, at der er også nogle ting ved fodboldverdenen, som ikke nødvendigvis tiltaler mig. Jeg har jo været så heldig, og jeg er uddannet blikkenslager og byggetekniker, så jeg har været ude, som jeg plejer at sige, til nogle af de andre i den virkelige verden. Jeg har været ude i den virkelige verden og arbejde, og det er bare noget andet. Så det er ikke alting ved fodboldverdenen, der tiltaler mig. Der er nogle fantastiske ting, og vi får nogle fantastiske oplevelser, men der er der altså også ude på den anden side, hvor man på arbejdsmarkedet. Så jeg var heldig at få en mulighed, da jeg var i HB Køge, fik mulighed for at blive fuldtids målmandstræner, klubbens første, da jeg stoppede med at spille, og den besluttede mig for at sige ja til, og så har det egentlig bare gået hånd i hånd derfra med de muligheder, jeg har været heldig og dygtig at få. Det er ikke sådan, at der står i din kontrakt, at du har en del af blikkenslærerentreprisen her i Ådalen også? Så. Nej, jeg vil sige, at nogle gange så kunne det måske være rart, hvis jeg havde haft det, men det har jeg ikke, nej. Vi skal prøve at snakke lidt om målmandstræningen, som jo er det, du bruger din tid på, ja, herude på græsset. Og jeg bemærker tit de øvelser, I laver også generelt. Du sparker rigtig godt til bolden, Lars. Du har stor stabilitet i din måde at varme spillerne op, også træning generelt. Er det en af de kompetencer, man virkelig skal have for at kunne være en god målmandstræner? Altså jeg vil sige, det er jo dejligt, at du kan mærke det. Det er noget af det, som jeg selv har vægtet højt altid. Jeg synes, at det er vigtigt, at man kan servicere sin målmand ordentligt med spark. Og jeg har sågar øvet mig i at spark. Jeg har sågar stået lidt ligesom, når spillerne selv træner tidligt i min målmandstrænerkarriere, for at komme op på det niveau, jeg gerne vil.
Og jeg tror på, at hvis man gerne vil ramme de elementer i målmandstræning, som man gerne vil, så er det også vigtigt at kunne sparke bolden i det område, man gerne vil. Så altså, det er klart noget at prioritere højt, og noget, jeg synes, der er vigtigt, at man kan. Men det er lige sværen, som så alle de her opvarmninger på kampdag, de der helflugter og der, hvor bolden skal komme i hårdt tempo, og præcis den for målmanden skal virkelig få en god opvarmning. Det er ikke alle, der bare mønstrer det. Nej, det er det ikke. Det er det ikke nødvendigvis. Jeg har øvet mig rigtig meget, og gør det jo rigtig, rigtig meget hver dag, så det er jo ikke noget, jeg som sådan tænker på længere. Det er jo en stor del af min hverdag. Jeg tror på et tidspunkt, jeg har mellem 300 og 400 spark per træning, så kan du selv regne ud, hvor mange jeg så har haft per uge og per år, og i den tid, jeg så har været. Så det er klart, at der er selvfølgelig en vis rutine, men jeg er stadig så ærekær omkring det område, at hvis du nu lægger mærke til mig, så kan du også se, at jeg bliver vanvittigt irriteret, når jeg ikke rammer et enkelt spark. Og det tror jeg også er med til at gøre, at jeg kan holde et højt niveau på det, at jeg ikke accepterer at gå ned på det niveau. Lars, nu har du blandt andet haft Oliver Christensen her i de seneste 3 år i OB. Det må også være en stor tilfredsstillelse at kunne have været med til at forme en målmand, som så nu får over klubben og være den nye første målmand. Det er jo også et cadeau til dig. Ja, det er ikke noget, jeg gør så meget op i, end det er cadeau til mig. Det er selvfølgelig rart, at der er nogen, der synes det, men det vigtigste for mig, det er, at det arbejde, jeg har, det udmønter sig i, at i Olivers tilfælde, jamen, han er gået fra, han var første år U19, da jeg fik ham, og havde et stort potentiale, men jeg ved også, at det ikke nok nødvendigvis at have et stort potentiale. Det er ligesom det, der kommer ud over rampen, og der er rigtig meget hårdt arbejde bagved det for Olivers side, og der er også en vis grad af held i forhold til, hvornår bliver der en åbning. Var Sten blevet her i 2 år mere, er det ikke sikkert, at Oliver havde spillet nu her, så der er også en vis grad af tilfældighed over det, men jeg er rigtig glad for at se, at Oliver, han har i første omgang taget steppet og gjort sig fortjent til at få chancen. Nu er hans opgave, det er at bevise, at den tillid, som han har fået fra træneren, den kan han gengælde ved gode præstationer. Hvad er det for spidskompetencer, Oliver har, og hvor er det, at der eventuelt skal forbedres lidt? Ja, hvis man ser de 2 første kampe, så kan man måske godt undre sig lidt over det næste, jeg siger, fordi at jeg synes faktisk, at et af de punkter, hvor han er allerstærkest, det er hans spil med fødderne. Jeg synes ikke, han er kommet så heldigt i gang med at spille med fødderne, men jeg vil så sige, at hvis man har fulgt ham igennem en længere periode, så vil man også se, så vil man også vide, at det er, han er vanvittigt dygtig med fødderne. Og jeg tror, det Oliver er blevet ramt af lige nu, det er virkelighedens verden i Superligaen. Tingene kommer bare lidt hurtigere. Presset for en døje, for eksempel, kommer bare lidt hurtigere. Det hele er bare alvor nu, så jeg vil godt lægge hovedet på blokken og sige, at han kommer til at præstere væsentligt bedre på spillet med fødderne, fordi han har et vanvittigt højt niveau. Og så han er en dygtig målmand, og så er han en atlet. Han er nok en af dem i klubben, der ligger med den laveste fedtprocent. Han er vanvittigt eksplosiv, så han er virkelig, virkelig, altså han er virkelig en atlet, og han er meget eksplosiv, også i kvæg hans fysik, så han har en god pakke med, og så er han målmand. Han er fuldstændig vanvittig og ikke bange for noget som helst, og det er positivt med en, fordi det kan jeg godt lide. Jeg var helt vild med det her, fuldstændig vanvittigt, men den der vil lige ligge indtil videre. Lars, vi runder af med lige at tale lidt om selve kampdagene og kampsituationer. I håndboldens verden for eksempel, der bruger målmændene og målmandstrænerne meget tid på at kigge spillerne ud, deres skud, hvor de kommer hen, også straffe. Hvor meget tid bruger du som Oliver op til en Superliga-kamp i forhold til de skytter, modstanderne har, hvor de som regel skyder, hvornår de skyder, og hvor de placerer boldene eventuelt på straffe? Er det noget, I bruger meget tid på? Det er det. Meget og meget. Vi bruger den tid, der er relevant i forhold til. Vi har en fast procedure, som jeg ligesom har taget med mig de steder, jeg har været. Og vi har ikke ændret så meget i forhold til Oliver. Det er egentlig det samme, som vi også gjorde med Sten. Men i forhold til Oliver, så vi har en fast procedure om, at vi kigger alle straffesparkssituationer igennem. Kigger på det straffespark, de forskellige har haft. Hvis nu de har sparket nogle straffespark i deres tidligere klubber, så kigger vi først rent faktuelt og siger, men hvor har de sparket henne i de sidste 5 straffespark. Så laver vi lige en 360-grader, så også kigger på, men vi er også godt klar, at de kigger også på Oliver, de ved også godt, eller de ved også godt, hvad han har præferencer. Så vi forsøger lidt at lægge en plan for at sige, okay, han vil formentlig spark sit favoritspark, hvis vi kan hjælpe ham til at sparke derovre. Så vi lægger som regel en plan, men i sidste ende er det Olivers valg, når han står derinde.
Og det samme gør vi på frispark. Kigger selvfølgelig, hvad har de af foretrukne? Sparker de typisk over muren? Hvordan står de til bolden, når de sparker over muren? Så vi har straffespark, frispark, og så kigger vi på stort set alle de offensive spillere, hvad deres favoritmønster er. Når man ser Christian eller Gytkær fra weekenden, altså det er ærgerligt. Han er meget, meget tæt på at tage den, og ja. Vi havde også en klar idé om, at han ville sparke på den måde, hvis han kom alene igennem. Men en ting er jo teorien, og andet er jo også virkeligheden. Men det, så det er klart noget, som vi bruger tid på, og vi prioriterer, fordi at min holdning er klar i forhold til det der. Alt, hvad vi kan forberede på forhånd, det skal vi absolut gøre, for der sker så mange ting, som vi ikke kan styre, når kampen er i gang. Så det, vi kan være forberedt på, det skal vi sørge for at være. Lars, tak fordi du gav dig tid til det her. Jamen selv tak. Det var hyggeligt.